På Gribende Anden bruger du en del af det her autotune, som er altså et program, der kan gøre, som kan rette ind på stemmen, men også gøre, at den får den der lidt metalliske klang. Og der har været en del diskussion om den, fordi de også bruger den på X-Factor. Altså, jeg tror, folk skal have noget at have travlt over, så var det ikke det, så er der et andet. Men jeg synes også, det er sådan lidt, det er sådan en, nej, de brugte en stor tromme, nej, det må man ikke bruge. Nej, prøv, der er bare echo på, det gider jeg simpelthen ikke høre på, det er forfærdeligt. De står jo ikke i en rigtig dal. Så det er jo et virkemiddel. Brødrene Olsen har brugt autotune. Jeg synes faktisk, det er rimelig credible, at de brugte det før T-Pain og før alle andre. Så det er faktisk rimelig credible. Det er jo et rigtig godt svar, Vækker. Du skal altså den 27. marts repræsentere Danmark i Korea til Danmarks lækkerste mand. Udover at være usandsynlig lækker, Kevin, så er du jo altså også brandmand. Inden vi skal tale om din titel som Danmarks lækkerste mand, jeg er nødt til lige at spørge, Kevin. Tisser man i sengen, hvis man leger med tændstikker? Er det rigtigt, eller er det noget, I siger for, at vi skal lade være? Det gør man. Der må jeg være bundærlig og sige, at det gør man. Udover at lave disco-nummer og varme op for 50 Cent, så er der også sket noget andet stort i dit liv, for nylig du har fået kørekort. Ja, det er næsten større end det er alt det andet, ikke? Ja, du må undskylde, vi griner, men du er jo lige blevet 30 år, Jules. Ja. Og fra nu af går jeg kun i cardigan også. Altså, ja, det er godt. Det. Hvorfor har du først fået kørekort nu? Det er det der med at have et barn, og du bliver hurtigt træt af at skulle vælte ind i busser og toge med barnevogn og udstyr, jeg ved ikke hvad. Så jeg tænkte, nu måtte det være på tide. Så jeg fik sgu klokke det. Første forsøg også. Wow! Så har du solgt platin, altså 30.000 eksemplarer, hun vil have en rapper. Ja. Godt gået. Jeg troede ellers, man var helt færdig med at sælge tracks og plader efterhånden, men det løber lidt afsted. Joey Moe var her jo i starten af ugen og har solgt platin på Jojo. I fulgtes ad meget sådan med de to sange der. Han har fået tatoveret PT på fingeren for platin. Okay. Men jeg ved, du gør der ikke så meget kropskunst, måske? Jo, altså jeg har så bare fået lavet en hel rustning. Altså, overdel. Platin tatoveret. Mandag kom Lil Wayne endelig i fængsel. Vi har snakket om den her historie. Han bliver ved med at undgå. Hey. Så Lil Wayne, han var meget slukket, da han skulle afsted, og han har fået sin advokat til at bede om en enecelle, og at han slet ikke skal, du ved, færdes sammen med andre fanger inde i det her fængsel. Og det har han så fået, men jeg synes, det er lidt sjovt, at sådan en hardcore rapper, der virkelig siger nogle grimme ting i sine rap-tekster, han alligevel er vildt bange for at komme ind og sidde i fængsel. Kunne det ikke være sejt, hvis man så lavede en amerikansk Olsen-banden, hvor Snoop Dogg og Jay-Z så står med flag, og så en bil, der hopper ligesom i videoen. Der er han! Der er Lil Wayne! Nå, velkommen ud! Det var jo altså Steve Martin og Alec Baldwin, der var på scenen, og de skulle jo så altså et døgn før det store show pludselig til at indøve et nyt manuskript, fordi der var blevet censureret Tiger Woods-jokes ud. Så meget for ytringsfrihed. Juryen synes, det var måske lige lakrids nok til det store show. Lakrids nok? Det synes jeg jo, synes det er passende, når vi taler om en afrikansk-amerikaner, Lars. Synes du, det er i orden? Der lagde du ordet i munden på. Den synes jeg ikke går. Det er utroligt synd, at Tiger han ligesom ikke er blevet nævnt, fordi han har ligesom været det store samtaleemne. Ja. Vi har talt meget om ham, så vi har lavet vores egen lille... Han var jo nomineret for Best Original Score. Det var faktisk hele 15 gange, hvor han nomineret i den kategori. Ja. En af de andre store vinder var jo op, men nok om Tigers penis. Ej, masse.